Jeg vil gerne vise noget med fyrværkeri 2012-2013. Jeg har nu ikke købt så meget, fordi det er først den 2. december, og det er bare lige sådan lidt til at ligge og fyre af sådan en gang imellem. Noget vil jeg gemme til hele sin nytårsaften. Her har vi nogle heksehyld, for jeg må fikse. Desværre de uden prop i år. Det skal man sidste år. Så har jeg 45 vildbasser for 25 kroner. Det er jo ikke så dyrt. Og forresten, heksehyldene kostede 10 kroner. Og så har jeg købt sådan en pakke heksehyld til så mange her med large, medium og small heksehyld i. Der er 59 stykker, hvis I kan se det der. Og så de kan koste kun 29 kroner, så dem havde jeg lige lyst til at købe. Og så har jeg købt nogle ulvehyl for Hjem og Fix. Alt det her er faktisk for Hjem og Fix, så de kostede kun 25 kroner. Så det er godt nok. Så har jeg en masse heksehyl for sidste år. Jeg har faktisk 250 heksehyl for sidste år af her. Jeg har sådan, ja, 250 heksehyl, som, ja, det var bare lige begyndelsen på mit fyrværkeri. Indtil videre, jeg vil få meget med. Jeg vil også lægge mange fyrværkerier ud på et andet tidspunkt, når jeg får nogle flere. Og ja, så ja.